Christian. Hej. Hvad så? Det der engelsk hold, du holder, de har jo allerede engelsk. Hvorfor skal de have mere engelsk? Det er et tilbud om mere engelsk, fordi lige nu så er der mange, der kommer og fortæller, at når de sidder ude i klassen, så har de faktisk lyst til at sige noget mere på engelsk. Men det er ligesom om, at det bare ikke rigtig fungerer. Man kan ikke rigtig bryde igennem i klassen. Så det her bliver nogle små hold i engelsk, hvor alle de sidder og har den samme fornemmelse og får lyst til at snakke. Så det bliver mundtlig engelsk, der bliver fokus. Så ikke en masse skrivearbejde? Der er ingen læse, ingen skrivearbejde. Der kan blive lidt, man kan forberede sig på, for at kunne blive endnu bedre til at kunne tale engelsk. Men det bliver det talte engelsk, og få hul på det. Også det, man skal bruge til sin engelsk prøve. Okay. Hvad så, hvis jeg ikke er så god til at tale engelsk? Altså hvis jeg sådan har en lidt mærkelig accent eller glemmer nogle ord? Alle kan være med på det her niveau. Det går ud på at bryde igennem, og der vil være nogen, der er gode ting, der er nogen, der er midt imellem, og nogen, der er knap så gode. Men der er plads til alle. Derfor kurset, det hedder engelsk for you. Fedt. Er der kage? Nej. Åh.